Her er en glad lærer. Læreren er ansat på en friskole med 210 elever, og det er hun meget glad for. I øjeblikket er læreren dog ikke helt så glad, men mere lidt skuffet, lidt trist, lidt vred og ret så meget lockoutet. Det er som om, at parterne har stået alt for langt fra hinanden. På den ene side har lærerne indgivet et ønske om i et eller andet omfang at bevare en arbejdstidsaftale. På den anden side har Ziegler og Corydon holdt fast i, at der ikke skulle være en arbejdstidsaftale. Bondo har forsøgt at nærme sig sin modpart ved at komme med nogle forslag til en aftale. Men det er lidt svært, når modpartens forslag sådan set går ud på, at der ikke skal være nogen aftale. Det lyder ikke som en forhandling. Det lyder nærmere som en afskaffelse af fagforeningernes mulighed for at skabe ordentlige arbejdsbetingelser for deres medlemmer. Ziegler og Corydon har bevaret deres standpunkt. De mener, at en arbejdstidsaftale vil forringe lederens suveræne ret til at lede og fordele arbejdet. De vil gerne have, at en skole ledes sådan her. Det er det, vi forstår ved topstyring. Det er en fordel, siger Kommunernes Landsforening og Moderniseringsstyrelsen, for nogle lærere har ikke brug for så meget forberedelsestid, mens andre lærere kan få lidt mere. Uden en arbejdstidsaftale, der har lederen altså den suveræne ret til at foretage det her regnestykke. Hvor x'erne repræsenterer de forskellige arbejdsopgaver, som den enkelte lærer får tildelt, og den tid, de får til at løse dem. Det bliver læreren lidt forvirret over, for han eller hun har nemlig sat sig grundigt ind i fælles mål og de krav, der stilles til lærerens undervisning og elevernes faglige niveau i alle skolens fag. Det er rigtigt, at lærerne i de boglige fag bruger mere tid på læsning og retning af opgaver. Det kan man kompensere for, ved for eksempel at give den lærer et rettetillæg. Der er masser af ledelsesrum. Erfarne lærere har ikke brug for så meget forberedelsestid, synes KL og Moderniseringsstyrelsen også. Nu bliver læreren faktisk lidt forundret. Mener KL og Moderniseringsstyrelsen, at man bare kan gentage alle sine gamle undervisningsforløb, uden at tage hensyn til den pædagogiske, den fagdidaktiske, den videnskabelige og den teknologiske udvikling? Så kunne man i princippet lige så godt spare lærerne helt væk, og indspille alle lektioner fra 0. til 9. klasse, og så bare køre dem på en computer. Læreren kan altså forstå, at de 400 timer, som alle friskolelærer som minimum får til forberedelse, er en alt for urimelig stor sum. Læreren synes selv, at det faktisk er for lidt nogle gange, når han eller hun skal få dem til at række til alle disse opgaver, som hører ind under forberedelse. Læreren synes, at en central fastsat forberedelsespulje er en garanti for, at eleverne modtager en god undervisning overalt i landet, uanset skolens økonomi og skolelederens dømmekraft. Derfor vil læreren gerne have, at skolelederen planlægger den enkelte lærers arbejdstid ud fra en ligning med lidt færre ubekendte. Lærerne vil også gerne bevare deres ret til, gennem deres tillidsrepræsentant, at få indflydelse på resten af de ubekendte.
Læreren og dennes leder omfatter nemlig ikke god ledelse, sådan som Kommunernes Landsforening og Moderniseringsstyrelsen gør. Læreren ved, at motiverede og engagerede medarbejdere, dem skaber den gode leder ved at give dem indflydelse og betragte dem som professionelle på deres arbejdsområde. Det er det, man kalder demokratisk ledelse. På en skole skabes de gode idéer nemlig ikke kun oppefra og ned, men også den anden vej. Lærerne er meget interesserede i at udvikle sig, for de brænder faktisk for at kunne gå ind i klasseværelset hver dag og levere en god undervisning. Det er faktisk denne kerneopgave, der giver dem den allerstørste arbejdsglæde. Derfor har de også en kvalificeret mening om, hvilke arbejdstidsaftaler der skal til, lokalt og centralt, for at de kan brænde igennem. Uden at brænde ud. Der er rigtig mange, der synes, at lærerne er forkælede. De synes, at lærerne bare prøver at skrabe privilegier til sig. De synes, at lærerne har alt for meget ferie og altid kan gå tidligt hjem. Der er bare ét problem. Det passer ikke. Lærerne arbejder lige så meget som alle andre fuldtidsansatte i Danmark. Sådan her kunne en lærers opgaver i løbet af et år for eksempel se ud. Det er lederen, der bestemmer, hvor mange timer der skal være til de her forskellige opgaver. Sammen med tillidsrepræsentanten, som først har snakket med sine kollegaer. Det eneste lederen ikke bestemmer, er, at alle lærere skal have 400 timer til forberedelse. I vid udstrækning kan skolelederne altså omfordele timerne mellem stort set alle de opgaver på nær forberedelse. Hvis man for eksempel ikke længere synes, man vil prioritere en veluddannet lærerstab, og heller ikke synes, det kan svare sig at lave totalteater, ja, så kunne man måske tage de samlede 50 timer, der var lagt af til opgaven i det indeværende år, og så konvertere dem til undervisning. Der er altså masser af ledelsesrum. Lærerne er efterhånden lidt nysgerrige på, hvad alt det der med normalisering går ud på. Skal det forstås sådan, at andre faggrupper bruger 37 timer hver uge på at udføre deres kerneopgave? Står kirurgen virkelig og opererer 37 timer hver uge? Sidder journalisten virkelig ved computeren og skriver artikler 37 timer om ugen? Er sygeplejersken sammen med patienterne 37 timer om ugen? Står maleren med penslen i hånden 37 timer om ugen? Har psykologen samtaler med sine patienter 37 timer om ugen? Står præsten i kirkerummet 37 timer om ugen? Læreren ved det ikke, for hun er jo ikke kirurg, sygeplejerske, journalist, maler eller psykolog. Men hun har tillid til, at de forskellige jobs udføres bedst muligt, fordi de er varetaget af folk, der er uddannet til det. Læreren kunne godt få den mistanke, at det hele handler om, at læreren selv må bestemme, hvor og hvornår hun forbereder sig. Læreren synes, at det er besynderligt, at nogen taler om, at hun skal foretage al sin forberedelse på skolen. Når læreren har undervist og således været 100% på over for mange mennesker i 4-5 klokketimer, så er hun nogle gange lidt træt i hovedet. Det ved man faktisk, hvis man selv har prøvet at undervise en klasse med mellem 20 og 28
forskellige børn. Nogle forberedelsesopgaver klares bedst hjemmefra, fordi der kan man være mere effektiv, der er der ro, og der er der plads. Det kan fx være, at læreren hun retter stilen derhjemme, skriver feedback til eleverne, laver sine årsplaner hjemmefra, skriver ugeplaner, starter i løbet af søndagen med at forberede næste uges undervisning, læser romaner osv. Det må vi have tillid til, at vi rent faktisk gør. Læreren glæder sig helt vildt meget til, at denne her lockout er færdig, så læreren kan komme tilbage på sit arbejde. Nu skal læreren undvære sin løn, imens lockouten står på. Og så har læreren læst i avisen, at kommunerne de vil spare en masse penge på lærerlønninger. Der er ovenikøbet nogle kommuner, der har sagt, at så vil de bruge de sparede penge på at forbedre skolen. Tænker læreren. Nu skal jeg altså i egen lomme betale for det faglige løft. Der er nogen, der slet ikke tror, det her det handler om dem her. Men det er jo det gør. For hvis ikke lærerne får ordentlig tid til at forberede deres undervisning, så kan børnene ikke forvente at modtage lige god undervisning på alle skoler. Lærerne de ved godt, at hvis det her handler om at skabe et fagligt løft, så er der rigtig mange andre knapper, man kan skrue på. De fysiske rammer halter på rigtig mange skoler. At være i ordentlige lokaler betyder rigtig meget for lysten til at lære. Gode lærebogssystemer, gode IT-værktøjer, efteruddannelse til lærerne, en styrkelse af lærernes evne til at varetage klasserumsledelse, ressourcer til specialundervisning og uddannede specialundervisningslærere, opbakning fra ledelse, lærere og politikere, en synlig ledelse, der har tæft for pædagogisk ledelse, undervisningsparate børn, der har lyst til at fordybe sig og fokusere i timerne. Ser I, alt det vil lærerne faktisk gerne tale om. Det er de ting, læreren i sin hverdag oplever, har en afgørende betydning for det faglige niveau. Alle de ting har man faktisk allerede mulighed for at styrke i den nuværende arbejdstidsaftale. Det ville man også vide i Moderniseringsstyrelsen og i regeringen, hvis man havde forberedt sig ordentligt, ved at tale med dem, der ved, hvad det handler om, nemlig lærerne. Forberedelse fremmer forståelsen.